Så er du folketingskandidat? Ja, jeg er folketingskandidat for Socialdemokraterne her i Rosal-Allerød-kredsen. Ja. Og jeg har været og set debatten i dag, og jeg synes, at både Mogens Lykketoft og Margrethe Vestager klarede sig rigtig godt. Og jeg synes også, at selvom det er et rimelig borgerligt område, vi er i, så synes jeg, der var en rimelig god respons fra eleverne. Det synes jeg rigtig godt. Så der skal en SR-regering til nu? Det skal der. Det er nu, det skal til. Jeg er ret bange for, hvad der vil ske med velfærden, hvis vi fortsætter med den borgerlige regering 3-4 år endnu. Der kan ske mange, rigtig mange besparelser, også på det gymnasium, vi fx er på nu. Så hvordan synes du, at Socialdemokraterne har udviklet sig, mens de var i mindretal, der var Dansk Folkeparti, der sad og styrede landet, eller hvad var det for noget? Hvad er det for noget problem? Det skulle kæmpe stort, eller hvad? Jeg synes, det er problemet, at Dansk Folkeparti styrer landet, det er et kæmpe problem, at de har så meget indflydelse. Jeg synes at faktisk, at SR-samarbejdet er blevet banket rigtig godt sammen her i løbet af valgkampen, og jeg synes, at Vestager og Thorning sammen udgør en ret slagkraftig duo, som jeg er ret sikker på, kan skaffe os tilbage til magten. Og hvad med Helle Thorning-Schmidt der på tv? Hvordan var det, synes du, den sidste debat der på DR1? Ja, der var hun rigtig god. Jeg synes faktisk, at hun var bedre end Fogh også. Og det viser også, at Fogh, han har løjet omkring det der med, hvor mange almene boliger han har bygget. For han har jo ikke bygget 10.000 om året, som han stort sagde. Og det, så Fogh, han har store problemer, synes jeg. Han lyver. Han lyver. Okay, tak.